Amon Goeth blev udnævnt til kommandant for Płaszów i 1943 for at gennemføre det tredje riges udryddelsespolitik uden kompromis. I 2 år organiserede han massedeportationer, henrettede fanger offentligt og forvandlede lejren til et centrum for drab og plyndring. Han var så brutal, at selv hans egne overordnede betragtede ham som et problem. SS efterforskede ham for magtmisbrug og plyndring. Han blev arresteret, før regimet kollapsede, og blev genkendt efter krigen af en af hans tidligere fanger. I Krakow stod han over for en retssag, der afslørede alle faser af hans kriminelle karriere. Hvordan fik han så stor operationel magt? Hvorfor blev han fjernet, før krigen sluttede? Og hvad afslørede hans retssag om den faktiske udryddelsesproces i nazismen? Opkaldt efter Kiel, kommandørens opstående Płaszów. I februar 1943 ankom en specifik ordre fra Lublin til Amon Leopold Goeth at overtage kommandoen over koncentrationslejren Płaszów og omdanne den til et effektivt redskab i den nazistiske udryddelseslejr. Denne udnævnelse var ikke tilfældig. Den var resultatet af mere end et årtis evaluering, træning og testning inden for det mest kriminelle apparat i moderne historie. Goeth blev født i Wien i 1908 som søn af en velstående forlægger, der håndterede militære og religiøse publikationer. Fra en ung alder udviste han en mangel på interesse for formel uddannelse, men en voksende fascination af de ekstremistiske idéer, der gærede i Østrig mellem krigene. Hans indtræden i Nationalsocialistpartiet i 1933, 3 år før Hitlers magtovertagelse, gav ham status som alte kæmper, gammel kriger. En udmærkelse, der åbnede alle døre for nazistisk magt. I 1930'erne havde han opereret som undergrundssabotør, da partiet blev forbudt i Østrig. Han smuglede våben, organiserede fascistiske celler og distribuerede propaganda. Hans evne til at opretholde disciplin under pres og operere uden direkte opsyn fangede de tyske sikkerhedsstyrkers opmærksomhed. Han var ikke bare en fanatiker, han var en nyttig fanatiker. Hans indtræden i SS i 1933 med nummeret 43673 placerede ham inden for den elitekreds, Himmler var ved at opbygge. Efter Anschluss i 1938 vendte han tilbage til Wien som en del af det officielle etablissement, giftede sig under SS-opsyn efter at have bestået de nødvendige racetests og blev gradvist indlemmet i rigets mest hemmelige operationer. Med krigsudbruddet blev han tildelt enheder, der specialiserede sig i forvaltningen af civilbefolkningen i besatte områder. Hans erfaring i Øvre Schlesien lærte ham de bureaukratiske mekanismer til at deportere tusindvis af mennesker med administrativ effektivitet og uden juridiske udfordringer. Han lærte, at udryddelse fungerede bedst, når det blev præsenteret som en rutinemæssig procedur. Vendepunktet kom i 1954, da han blev overført under direkte kommando af Odilo Globoknik i Lublin. Globoknik ledede Operation Reinhardt, den systematiske plan for at udrydde den jødiske befolkning i generalguvernementet gennem specialiserede udryddelseslejre. Bełżec, Sobibor og Treblinka. Goeth var aktivt involveret i koordineringen af massedeportationer, overvågning af udvælgelsen af ofre og styring af logistikken i industrielle udryddelseslejre. Denne erfaring under Globoknik var afgørende. SS havde brug for kommandører, der kunne håndtere overgangen fra arbejdslejre til integrerede udnyttelses- og bortskaffelsescentre, blev udvidet til at fungere som et strategisk knudepunkt i Krakow-distriktets udryddelsesnetværk. Da ordren ankom, blev den godkendt af hele SS Wirtschaftsverwaltungshauptamt, den afdeling, der overvågede hele lejrsystemet. Goeth blev givet fuld autoritet, diktere interne regler, implementere straffe, beordre deportationer, organisere henrettelser og håndtere forbindelserne med Berlin. Hans rang som SS Hauptsturmführer kan virke beskeden, men hans faktiske magt i lejren ville være absolut. Płaszów's område. Denne operationelle autonomi var karakteristisk for systemet. Når de var udnævnt, fungerede kommandørerne som lokale vicekonger kun ansvarlige over for deres nærmeste overordnede i SS-hierarkiet. Goeths udnævnelse repræsenterede kulminationen af en proces, der havde varet mere end et årti.
Fra hans tidlige tilslutning til nazismen til hans træning i Operation Reinhardt havde hvert skridt været forberedelse til dette øjeblik. Han var ikke en psykopat, der havde infiltreret systemet. Han var det bevidste produkt af nazisternes rekrutteringsmaskine, specifikt udvalgt for sin demonstrerede evne til at udføre udryddelsespolitikker med militær disciplin. Da han overtog kommandoen i februar 1943, var han ikke ligefrem typen, der lærte undervejs. Han ankom som en erfaren funktionær i folkedrabsapparatet, støttet af rigets juridiske struktur og udstyret med den tekniske viden til at forvandle Poirchov til et effektivt dødsinstrument. Hans udnævnelse var ikke en historisk tilfældighed, men den logiske implementering af et system, der havde identificeret, trænet og placeret dets mest effektive eksekutorer. Göth kom ikke til magten gennem personlige impulser. Han blev sendt, fordi han var nyttig, fordi han tjente, fordi han dræbte uden tøven. Kongeriget Göth Poitou blev omdannet til et udryddelsesområde. Poitou besatte mere end 80 hektar i udkanten af Krakow, bevidst bygget oven på 2 tidligere jødiske kirkegårde som en symbolsk ydmygelse og en praktisk hensigtserklæring. Under Göth blev ethvert aspekt af dagligdagen en kontrolmekanisme designet til at knække mennesker gennem systematisk terror. Den fysiske struktur afspejlede denne filosofi. Dobbelte elektriske hegn, vagtposter hver 100 meter, projektører om natten og funktionelt opdelte områder. Træbarakkerne husede 3 gange deres officielle kapacitet, 80 mennesker, nu 300 per enhed. Uden madrasser eller tæpper boede de i køjesenge i 3 niveauer, hvor det var umuligt at bevæge sig uden at vække andre. De sanitære faciliteter bestod af uvedligeholdte åbne fælles latriner. Drikkevand var begrænset til bestemte tidspunkter. Fælles brusere med iskoldt vand varede i perioder, der ikke var tilstrækkelige til grundlæggende rengøring. Disse forhold var ikke uagtsomme. De var en bevidst politik for at svække fangerne fysisk og psykisk. Rutinen begyndte kl. 4:03 med en sirene, der signalerede en generel formation. Optællingen kunne vare i timevis, hvis tallene ikke stemte overens, og enhver uoverensstemmelse blev behandlet som sabotage. Kl. 5:30 blev morgenrationerne serveret. Muggent, sort brød og en varm væske, kendt som kaffe. Dette måltid repræsenterede det største kalorieindtag, mange ville få i løbet af dagen. Arbejdsdagene varede indtil kl. 18:00 med en halv times frokostpause. Tynd suppe, lejlighedsvis en kogt kartoffel. Arbejde i interne værksteder, hvor der blev produceret militæruniformer, Wehrmachtudstyr og færdigvarer. De mest frygtede blev tildelt stenbrud, 14 timers stenudvinding under brutalt opsyn med en betydeligt lavere forventet levetid. Administrationen fungerede under et strengt hierarki med Göth i toppen med den fulde magt. Direkte underordnede SS-officerer med ansvar for arbejde, mad, sikkerhed, optegnelser og straffe. Denne struktur videregav ordre uden at stille spørgsmål. Vagtpersonale, ukrainske hjælpetropper, Travnicki-mænd, tidligere sovjetiske fanger uddannet som vagter. Deres brutalitet overgik ofte de tyske officers. Inden for den fangende befolkning, Kapo-systemet fanger udvalgt til at udøve autoritet til gengæld for minimale privilegier, bedre rationer, mindre overfyldte boliger, beskyttelse mod vilkårlig straf. Kapo-systemet tjente flere funktioner: at opretholde kontrol over tusindvis af fanger med begrænsede vagter, at skabe kunstige opdelinger, der hindrede organiseret modstand, og at sikre, at grundlæggende solidaritetshandlinger blev overvåget og straffet. Disciplinærreglerne var ikke kodificeret, men bestod af fortolkelige regler, der blev anvendt vilkårligt. At møde op for sent, tale uden tilladelse, vise træthed, se direkte på en vagt og demonstrere passiv modstand. Straffene spændte fra tab af rationer til offentlige pryl, isolation uden ventilation og tildeling til dødeligt arbejde. Kollektiv afstraffelse blev regelmæssigt anvendt. Hvis nogen undslap eller begik en alvorlig forseelse, kunne hele gruppen blive straffet. Maden blev reduceret, vagter blev fordoblet og fanger blev overført til værre områder. Målet at isolere fangerne følelsesmæssigt, gøre solidaritet farlig og forvandle lydighed til psykologisk pålæggelse.
medicinsk infrastruktur, en simpel sygeafdeling kontrolleret af SS med begrænset adgang og underordnet arbejdsformål. Syge fanger, der ikke var i stand til at arbejde, blev klassificeret som uegnede og adskilt, selvom deres videre skæbne sjældent blev afsløret. Et journalsystem dokumenterede omhyggeligt hver transaktion, indtægter, udgifter, arbejdsopgaver, overtrædelser og helbredsændringer. Disse oplysninger tjente både intern administration og blev brugt til at rapportere til Berlin om produktionseffektivitet og overholdelse af affaldskvoter. Kommunikation med omverdenen var fuldstændig forbudt. Ingen breve, besøg eller kontakt udefra. En politik med total isolation blev implementeret som en del af dehumaniseringsprocessen for at bryde sociale og følelsesmæssige bånd, der kunne tjene som psykologisk modstand. Peugeot under Goethe var ikke et produkt af improvisation eller individuel sadisme, men den metodiske anvendelse af kontrolteknologier, der var udviklet og forfinet inden for snesevis af lignende områder. Det var en dehumaniseringsmaskine, der fungerede med den præcision, der er karakteristisk for tysk ingeniørkunst, og som var rettet mod de mest uhyggelige formål, menneskeheden havde kendt indtil da. Peugeot. Lejren fungerede ikke udelukkende som et internerings- og udryddelsescenter. Under Goethes kommando konsoliderede den også sin position som et knudepunkt for økonomisk produktion integreret i det Tredje Riges krigsindsats. Denne industrielle dimension, ofte overskygget af de brutale forhold, var afgørende for at retfærdiggøre den langvarige udnyttelse af fanget arbejdskraft til Berlin. Inden for lejrens omkreds var der adskillige værksteder kendt som arbejdsstedten, hvor tusindvis af fanger udførte tvangsarbejde. Aktiviteterne omfattede fremstilling af militæruniformer, bælter, støvler, rygsække, værktøjskasser, metalarbejde og mindre køretøjskomponenter. Der blev også udført tømrerarbejde, reparation af militærmøbler og pakning af forsyninger. En af de mest kendte virksomheder, der opererede i samarbejde med Peugeot, var Oskar Schindlers Deutsche E-mail-varenfabrik, der lå på Lipova Gade i Krakow. Selvom Schindler senere flyttede sin fabrik til Brønnlitz, ansatte han i store dele af 1903-årfyrer og 1904-årfyrer arbejdskraft direkte fra lejren under betingelser reguleret af Goethes administration. Aftalen tillod iværksættere som Schindler at skaffe arbejdere mod et dagligt gebyr, der blev betalt til lejren, hvilket ikke blev givet til fangerne. Udover Schindler udnyttede andre virksomheder inden for tekstil, metalbearbejdnings- og logistiksektoren dette system og indgik aftaler med SS for at skaffe arbejdere uden direkte vedligeholdelsesomkostninger. SS opkrævede et gebyr for hver arbejder, men fangerne modtog kun minimale rationer, der knap nok tillod dem at overleve. Ifølge arkiver fra SS Wirtschaftsverwaltungshauptamt blev det anslået, at Peugeot producerede tusindvis af enheder af produkter, der var nyttige til Østfronten hver måned, hvilket garanterede deres værdi inden for netværket af arbejdslejre. Industriproduktionen blev omhyggeligt dokumenteret. Månedlige rapporter specificerede antallet af producerede dele per sektor, procentdelen af udførte opgaver i henhold til kvartalsvise mål og hver arbejdsgruppes præstation. Goethes administration krydsrefererede disse oplysninger med medicinske og straffejournaler og bestemte, hvilke fanger der var rentable og hvilke der skulle elimineres på grund af ineffektivitet eller fysisk forringelse. Disse statistikker tjente til at opretholde en balance mellem udnyttelse og udryddelse. Hvis en fange ikke længere præsterede i henhold til produktive parametre, kunne han omklassificeres som unbrauchbar, ubrugelig, og overføres til straffearbejde, stenbrud eller direkte til elimineringsprocesser. Logikken var enkel. Arbejdskraft var en ressource, der skulle forvaltes, optimeres og erstattes, når den ophørte med at være funktionel. Interne dokumenter fra SS-administrationen nævner produktivitetsindikatorer justeret for antallet af henrettelser eller dødsfald som følge af udmattelse. Med andre ord var målet at maksimere produktionen per arbejder før deres død eller erstatning. Denne praksis var en del af lejrenes overordnede økonomiske model, hvor hver fanges levetid blev beregnet i uger eller måneder. Systemet krævede ikke individuelle initiativer. Det blev formaliseret i dokumenter som VVHA-direktiverne,
der etablerede protokoller for vurdering af slavearbejde i generalguvernementets lejre. Peugeot var et af pilotprojekterne på grund af sin nærhed til jernbaneruter, tilstedeværelsen af partnervirksomheder og muligheden for at rumme en permanent arbejdsstyrke. Denne udnyttelsesmodel var ikke skjult. Operative rapporter blev regelmæssigt sendt til Berlin, hvor dataene blev indarbejdet i hver enkelt kommandørs præstationsevalueringer. I Götz' tilfælde var gode resultater inden for industriel produktivitet en af de faktorer, der forlængede hans embedsperiode på trods af stigende beskyldninger om korruption og plyndring. Peugeots økonomiske dimension modsigede ikke dens rolle som et centrum for undertrykkelse, men komplementerede den snarere. Det var en lejr, hvor død og produktion sameksisterede som to sider af det samme system, og hvor hver fange samtidig var en arbejdsstyrke og et mål for eliminering. Denne integration af undertrykkelse og økonomi forklarer, hvorfor lejre som Peugeot var så værdifulde for nazistapparatet. De tilbød logistiske, industrielle og demografiske fordele i en enkelt operationel pakke. Alt var under kontrol. Alt var designet til at bryde sammen, undertrykke og forsvinde. Ubegrænsede henrettelser. Frygtens lov i felten. I Peugeot fungerede døden som et administrativt redskab. Götz forstod, at hans mission omfattede systematisk implementering af udryddelsespolitikker. Denne forståelse omsattes til procedurer, der gjorde mord lige så rutinepræget som fordelingen af rationer. Henrettelserne fulgte specifikke protokoller udviklet i andre centre. De var ikke spontane handlinger, men planlagte operationer med flere funktioner. Fysisk eliminering af personer, der blev anset for ubrugelige eller farlige, og en synlig demonstration af, at der ikke var grænser for tysk magt over fangernes liv. Udvælgelsen til henrettelse begyndte med identifikation af reelle eller indbildte overtrædelser. Flugtforsøg, sabotage, besiddelse af forbudte genstande, uautoriseret kommunikation, passiv modstand. Definitionen var dog bevidst vag og kunne fortolkes vilkårligt af enhver supervisor. De udvalgte fanger blev overført til Hujowa Gorka, en bakke, der gav udsyn fra forskellige dele af lejren. Denne placering var ikke tilfældig. Udsynet var en del af afskrækkelsesfunktionen. Standardmetode: henrettelsespelotoner af ukrainske vagter under SS-opsyn. De dømte fanger stillede sig op foran grupper, der tidligere var gravet af andre indsatte. Henrettelserne varierede fra et par til snesevis, afhængigt af omstændighederne og ordrer fra Berlin. Effektiviteten blev overvåget og dokumenteret. Daglige rapporter omfattede antallet af henrettelser, officielle årsager og bortskaffelse af lig. Disse oplysninger blev brugt til intern administration og rapportering til højere embeder om overholdelse af retningslinjer for bortskaffelse. Udover formelle henrettelser, et system med fysisk afstraffelse, der ofte resulterede i døden, klassificeret som utilsigtet eller som en konsekvens af voldelig modstand, langvarige slag, udsættelse for ekstreme vejrforhold, total berøvelse af mad, tildeling til job designet til at være fysisk umulige. Kollektiv afstraffelse repræsenterede en særlig ondskabsfuld dimension. Når individuelle overtrædelser eller hændelser, der påvirkede den generelle stabilitet, fandt sted, blev repressalierne strakt til hele grupper, barakkekammerater, arbejdshold, hele samfund baseret på etniske eller geografiske kriterier. Kollektiv afstraffelse var baseret på psykologiske principper for at skabe kunstige splittelser. Ved at påføre større grupper individuelle konsekvenser, sigtede administrationen mod at skabe internt pres, der ville modvirke modstand og tilskynde til gensidig fordømmelse. Hver fange blev en potentiel selvtægtsmand for sine medfanger. Den praktiske implementering varierede: dage med tab af rationer, dobbelte vagter uden hvile, overførsler til dårligere indkvartering. I alvorlige tilfælde blev specifikke proportioner håndhævet. 1 ud af 5, 1 ud af 10, absolutte tal afhængigt af den opfattede alvorlighed af den oprindelige overtrædelse. Disse proportionale henrettelser var ikke baseret på individuel skyld, men snarere på udvælgelsessystemer, der omfattede lodtrækning, alfabetisk rækkefølge og vilkårlige beslutninger. Formålet at demonstrere, at overlevelse ikke afhang af individuel adfærd, men af tysk skøn. Strategisk placeret henrettelsessteder for at maksimere den psykologiske effekt. Udover Hujowa Gorka,
en træningslejr, hvor fanger var menneskelige mål for øvelser, var der også områder inden for arbejdsområder, hvor henrettelser tjente som en øjeblikkelig demonstration af konsekvenserne af ulydighed. Isolationsblokken fungerede som dødsgang for fanger, der var markeret til udskudt eliminering. Forholdene, der var designet til at fremskynde fysisk forfald, omfattede uventilerede rum, fuldstændig mangel på mad og vand, ekstreme temperaturer, søvnmangel på grund af konstant støj og konstant belysning. Mange døde i isolation før den formelle henrettelse, hvilket gjorde det muligt at klassificere disse dødsfald som naturlige dødsfald på grund af sygdom eller svaghed. Denne kategorisering krævede mindre dokumentation end direkte henrettelser. Der blev anvendt særlige metoder i tilfælde, der krævede differentieret behandling. Kvinder og børn blev ofte dræbt ved drukning i bassiner konstrueret til tøjvask. Særligt problematiske fanger blev udsat for langvarig tortur, der teknisk set ikke kvalificerede som henrettelser, men uværligt resulterede i døden. Den udtømmende dokumentation fulgte standardiserede formater udviklet af centralkontorer. Hvert dødsfald blev registreret i flere systemer, interne filer, daglige rapporter til Berlin og særlige meddelelser for sager, der krævede særlig opmærksomhed. Denne dokumentation gjorde det muligt for individuelle kommandører at overvåge deres effektivitet i forhold til at overholde kvoter, leverede statistiske data til fremtidig logistikplanlægning og skabte en officiel registrering, der kunne bruges til at retfærdiggøre politikker i tilfælde af interne undersøgelser eller ledelsesskift. Mellem februar 1943 og januar 1945 blev tusinder myrdet ved hjælp af disse standardiserede metoder, mens titusinder flere blev behandlet mod endelig udryddelse. Henrettelsessystemet, der blev implementeret i Płaszów, reagerede ikke blot på ideologiske direktiver eller spontane beslutninger fra kommandoen. Det fungerede inden for en stærkt formaliseret administrativ struktur, der var designet til at registrere, sammenligne og rapportere hvert tilfælde af eliminering med dokumentarisk præcision. Kontoret, der var ansvarlig for denne systematisering, var SS Wirtschaftsverwaltungshauptamt, WWHA, nærmere bestemt Amtsgruppe D, som var ansvarlig for koncentrationslejrene. Goethe skulle indsende regelmæssige rapporter til Berlin ved hjælp af forudbestemte formularer, der kvantificerede lejrens repressive aktivitet, antal henrettelser, tildelte sager, fordeling efter kategori af fanger og lejradministrationens samlede effektivitet. De mest almindeligt anvendte formularer var af typen tagesmelding, daglig rapport, som detaljerede samlet antal fanger ved dagens begyndelse og slutning, antal indtægter og udgifter, aktive arbejdere, afdøde, henrettede og overførte, klassificeret efter foruddefinerede årsager. Hver formel henrettelse blev klassificeret under koder som erschießung, skyderi, sabotage, Fluchtversuch, flugtforsøg eller blot bestrafung, straf. Disse betegnelser krævede ingen retslig bevisførelse eller sagsdokumentation. En ansvarlig embedsmands underskrift var tilstrækkelig til at validere et liv. Formålet med disse rapporter var ikke arkivmæssigt, men operationelt. Tallene blev sammenlignet månedligt med andre lejre, hvilket gjorde det muligt for højere embedsmænd at fastslå effektivitetsindekser blandt kommandanter. Nogle lejre blev evalueret ud fra deres produktionsvolumen, andre, som Płaszów, baseret på deres evne til at opretholde intern orden, generere økonomisk output og regelmæssigt henrette dem, der blev anset for uproduktive. Faktisk var sammenhængen mellem statistikker over arbejdsproduktivitet og registrerede dødsfald en del af en ledelsesmodel, der søgte en balance mellem maksimal udnyttelse og planlagt eliminering. En fange, der overlevede sin nytte, skulle straks erstattes for ikke at påvirke lejrens produktionsmål. Dette system afspejledes i eksistensen af erstatningskvoter, hvor der blev anmodet om nye fangetransporter, når arbejdsstyrken faldt til under den minimale driftsgrænse. Befolkningsnedgangen blev ikke registreret som menneskelige tab, men som et logistisk underskud, svarende til udtømningen af enhver anden ressource. I nogle tilfælde blev der inkluderet statistikker om fangers gennemsnitlige brugstid, hvor mange dage de varede under arbejdsforhold, før de blev klassificeret som ubrugelige og fjernet. Disse tal var ikke offentlige, men er inkluderet i WWHA-dokumenter,
der er bevaret i Nürnberg-arkiverne og det jødiske historiske institut i Warszawa. Under Goethe blev Płaszów en af de lejre, der bedst implementerede denne type kombineret ledelse. Systematisk undertrykkelse og økonomisk udnyttelse under centraliseret bureaukratisk tilsyn. Henrettelse blev ikke set som en undtagelse eller straffeforanstaltning, men som en del af en reguleret proces, der kunne sammenlignes med enhver anden operation inden for det Tredje Riges administrative system. Dette system var ikke Goethes personlige initiativ, men en lokal implementering af politikker udviklet på de højeste niveauer af nazistisk ledelse. Deres rolle at sikre, at disse politikker blev udført med maksimal effektivitet ved at bruge tilgængelige ressourcer til at maksimere dødsproduktionen, samtidig med at driftsomkostninger og resistensrisici minimeres. Det stjålne imperium Goethe og hans plyndringsnetværk. Goethe styrede udryddelsesmaskineriet med bureaukratisk præcision, udviklede han et personligt berigelsessystem, der forvandlede enhver fangetransport til en mulighed for økonomisk gevinst. Dette var ikke en lille afvigelse. Det var en omhyggeligt organiseret operation, der omdirigerede rigets ressourcer til hans private aktiver. Plyndringerne begyndte præcis, da transporterne ankom. Hver kontingent medbragte rester fra tidligere liv, familiejuveler, guldmønter, ure, kunstværker, musikinstrumenter, religiøse genstande, personlige ejendele, der repræsenterede årtiers familieakkumulering. Den officielle protokol krævede konfiskation, opgørelse og forsendelse til centrale depoter i Berlin. Goethe etablerede et alternativt system, der fungerede inden for den officielle proces. I løbet af de første timer efter hver ankomst, mens fanger blev registreret og inspiceret, for sorteret hold under hans opsyn konfiskerede genstande. De mest værdifulde genstande blev adskilt, før de nåede de officielle opgørelser, og efterfølgende overført til private opbevaringsfaciliteter i forskellige sektorer. Logistik krævede sofistikeret koordinering, der involverede flere niveauer af personale. Yngre betjente identificerede og adskilte værdigenstande under den indledende konfiskation. Administrativt personale ændrede optegnelser for at skjule eksistensen af genstande. Specialiserede vagter transporterede diskret byttet, og civile samarbejdspartnere faciliterede processer til eksterne destinationer. Private opbevaringssteder strategisk fordelt for at minimere opdagelse under ransagninger, mindre genstande i din personlige bolig, mellemstore genstande gemt på kontorer under din kontrol og store genstande opbevaret i bygninger, der tilsyneladende er beregnet til legitime logistiske formål. Transporten til Østrig repræsenterede det mest dristige aspekt. Han brugte jernbanevogne, der officielt var tildelt militære forsyninger, til at fragte hele forsendelser af stjålne varer. Disse forsendelser indeholdt forfalsket dokumentation, der identificerede dem som konfiskeret materiale til statsbrug, men adresserne svarede til ejendomme, der var kontrolleret af hans familie. Prokosim blev et knudepunkt for illegale operationer. Derfra afgik vogne læsset med orientalske tæpper, antikke møbler, malerier, sølvtøj, musikinstrumenter og samlinger af bøger og manuskripter tilhørende velhavende jødiske familier. Nogle forsendelser omfattede civile køretøjer, der blev transporteret som jernbanefragt til Østrig. Koordinering krævede medvirken fra jernbaneembedsmænd, toldpersonale og transitmyndigheder i flere jurisdiktioner. Goethe havde udviklet et netværk af kontakter, der muliggjorde bevægelse mod profitdeling eller betalinger i guld og udenlandsk valuta. Dette netværk fungerede som et parallelt kriminelt foretagende, der udnyttede regeringens infrastruktur til private formål. Deres livsstil var en synlig manifestation af akkumuleret rigdom. En bolig omdannet til et palæ stod i grotesk kontrast til den ekstreme fattigdom blandt fanger få meter væk. Gulvene blev udskiftet med importeret marmor, væggene blev dekoreret med konfiskerede gobeliner og malerier og antikke møbler i valnød og mahogni, der tidligere havde tilhørt velhavende familier i Krakow. Et privat bibliotek bestående af konfiskerede bøger, en kælder med franske vine og champagne beslaglagt under deportationer og rum dekoreret med genstande, der repræsenterede århundreders jødisk familiesamling.
Dette var ikke et resultat af dårligt forvaltede konfiskationer, men snarere et bevidst system til at udvælge og tilegne sig de mest værdifulde genstande. Husholdningspersonale bestod udelukkende af fanger udvalgt til private opgaver, hvilket overtrådte SS-reglerne, der fastsatte deres anvendelse kun til produktivt arbejde relateret til krigsindsatsen eller grundlæggende vedligeholdelse af faciliteter, ulovlig tilegnelse af rigets menneskelige ressourcer. De tildelte fanger var kokke, der tilberedte udsøgte måltider med ingredienser fra konfiskerede lejre, tjenestepiger med speciale i vedligeholdelse af palæer, gartnere, der passede private grønne områder, vaskekoner, der passede personligt tøj, en chauffør, der kørte konfiskerede køretøjer, en personlig massør og en privat barber. Disse fanger levede under lidt bedre forhold, men under streng overvågning med konstante trusler om henrettelse, hvis de afslørede private aktiviteter. Hyppig udskiftning forhindrede personlige forbindelser og eliminerede potentielle vidner. Køretøjsflåden var et åbenlyst eksempel på tilegnelse. 3 luksusbiler konfiskeret fra deporterede familier. En sort Mercedes-Benz, en BMW sedan og en italiensk sportsvogn. Alle renoveret med nyt polstring, specialtilbehør og modifikationer udført af specialiserede fanger. Vedligeholdelsen blev udført af en fangemekaniker, en tidligere ejer af et værksted i Krakow, der arbejdede under konstant trussel om henrettelse, hvis køretøjer udviste mekaniske problemer, usædvanlige lyde eller kosmetiske skader. Presset illustrerede niveauet af paranoia og kontrol, Goethe udholdt over sine personlige omgivelser. Festlighederne i boligerne var af opskøn karakter. Banketter for officerer og besøgende med konfiskeret service, fint glas og samlervine tilhørende ofrene. Sammenkomsterne omfattede underholdningsaktiviteter, der involverede yderligere ydmygelse af udvalgte fanger. Maden kom fra ingredienser udvalgt fra forsyninger beregnet til bespisning af fanger. Hvert tilberedt måltid repræsenterede en berøvelse af næring for snesevis af underernærede mennesker. Pervers omfordeling overtrådte regler, der krævede, at forsyninger udelukkende blev brugt til officielle formål. Den officielle opdagelse begyndte i august 1944, da en togvogn på vej til Østrig blev opfanget i Opava. Indholdet omfattede genstande, der ikke faldt ind under den officielle kategori: Meissen-porcelæn med familiemærker, schweiziske ure, smykker med personlige graveringer og notarielle dokumenter for ejendomme tilhørende deporterede familier. Undersøgelser afslørede mindst 3 yderligere opfangede forsendelser, alle indeholdende lignende materialer med direkte forbindelse til Goethe. En af dem var specifikt adresseret til en adresse i Wien, der var registreret i hans kones navn. Den samlede værdi anslås til flere millioner rigsmark, en formue svarende til årslønnen for hundredvis af tyske arbejdere. Det var ikke et resultat af legitim opsparing, men et direkte produkt af systematisk plyndring af holocaust-ofres ejendele. Specialdommer Georg Conrad Mohren førte en sag om korruption og underslæb. Mohren undersøgte underslæb i koncentrationslejre, da disse aktiviteter var i strid med politikker, der fastslog, at deportationsprovenyet skulle kanaliseres til Rigsskatkammeret. Undersøgelsen dokumenterede ikke blot omfanget af plyndringerne, men også et netværk af medvirken, flere lavere embedsmænd som aktive deltagere, andre der ydede dækning til gengæld for deltagelse. Netværket strakte sig ud over landet og omfattede embedsmænd, jernbanepersonale og kommercielle formidlere i flere byer. Han blev arresteret den 13. september 1944 af Gestapo-agenter på direkte ordre fra SS' centrale efterforskningskontor og tilbageholdt i sin bopæl omgivet af stjålne genstande, der udgjorde væsentlige beviser. Hans fald repræsenterede ikke blot afslutningen på hans individuelle kriminelle karriere, men også afsløringen af iboende modsætninger i et system, der fremmede ofre for riget, samtidig med at det tillod personlig berigelse på bekostning af ofrene. Likvidere uden spor. Ghettooprydningen under hans kommando. Goeths kriminelle indflydelse strakte sig langt ud over Płaszów. Som embedsmand i Operation Reinhardt havde han direkte ansvar for den systematiske likvidering af hele jødiske samfund på flere steder i generalguvernementet. Hans eksterne operationer var en mobil del af udryddelsesmaskinen og bragte organisatorisk præcision til bycentre, hvor 100.000 levede deres sidste dage.
Tarnow, en by med 50.000 indbyggere beliggende 70 km øst for Krakow, var hjemsted for et af de ældste jødiske samfund i regionen. I 500 år havde jødiske familier bidraget til økonomisk og kulturel udvikling ved at etablere virksomheder, uddannelsesinstitutioner, synagoger og handelsnetværk, der strakte sig over hele Østeuropa. I 1939 repræsenterede de næsten halvdelen af den samlede befolkning. Transformationen af dette historiske samfund til ofre for udryddelse begyndte gradvist med restriktive foranstaltninger, konfiskation af ejendom og tvungen koncentration. Den direkte elimineringsfase begyndte i juni 1954, da Goethe modtog specifikke ordre om at koordinere massedeportationer til udryddelsescentrene under Operation Reinhardt. Likvideringen foregik i etaper og kombinerede jernbanedeportationer med lokale henrettelser. Den 11. og 12. Juni 1904 overvågede Goethe udvælgelsen og deportationen af ca. 13.500 mennesker, der blev sendt direkte til Auschwitz, myrdet i gaskamre timer efter ankomsten. Operationen krævede koordinering af flere tog, udvælgelseshold, sikkerhedsstyrker og specialiseret logistikpersonale. Udvælgelsen fandt sted på Hovedtorvet, hvor hele den jødiske befolkning var koncentreret under bevæbnet bevogtning. Goethe fastsatte specifikke kriterier, hvem der skulle deporteres øjeblikkeligt, tilbageholdes midlertidigt til slavearbejde eller henrettes på stedet. Kriterierne omfattede alder, fysisk tilstand, professionelle færdigheder og familiemæssige hensyn, der kunne påvirke processens stabilitet. Lokale henrettelser fandt sted flere steder, på gaderne under et demonstration, på det centrale marked under valgkampagner, på den gamle jødiske kirkegård og i nærliggende skove, hvor hele grupper blev skudt og begravet i forudgravede huller. Efterlevende vidner dokumenterede, at Goethe deltog direkte og personligt skød kvinder og børn, der blev anset for uegnede til deportation. Den sidste fase af likvideringen blev udført mellem 1 og 3. September 1954, hvor Goethe vendte tilbage for at eliminere resterne af det overlevende samfund. Under den sidste operation blev ca. 3.000 mennesker sendt til Płaszów for slavearbejde, og yderligere 4.000 blev deporteret direkte til Auschwitz-Birkenau for øjeblikkelig udryddelse. Dokumentationen omfatter specifikke ordrer underskrevet af Goethe, der bemyndiger indsættelse af 80 ukrainske vagter og fyrer SS-medlemmer for at sikre likvidering uden modstand. Ordrerne etablerede protokoller for håndtering af konfiskeret ejendom, bortskaffelse af lig og rengøringsprocedurer for at eliminere beviser på historisk jødisk tilstedeværelse. Krakow-ghettoen repræsenterede det vigtigste mål på grund af dens størrelse, strategiske placering og symbolske betydning som et centrum for polsk-jødisk liv. Den blev etableret i marts 1954 i Podgorze og var oprindeligt designet som en midlertidig foranstaltning for at lette efterfølgende deportationer. I marts 1943, da Goethe fik det endelige ansvar for dens likvidation, husede den ca. 16.000 mennesker klemt ind under ekstreme overlevelsesforhold. Likvideringen blev udført i 2 faser, hvilket demonstrerede den organisatoriske sofistikering, der var blevet udviklet under tidligere operationer. Den første fase, den 13. marts 1954, fokuserede på deportationen af 8.000 mennesker, der blev anset for uegnede til nyttigt arbejde. Udvælgelsen blev udført gennem summariske lægeundersøgelser, hvor beboerne blev klassificeret i beskæftigelseskategorier. Processen udfoldede sig samtidig på flere steder. Skådypladsen som det primære samlingssted, det jødiske hospital, hvor patienter og medicinsk personale blev behandlet som en separat gruppe, og hovedgader, hvor hus-til-hus ransagninger identificerede personer, der forsøgte at undgå deportation ved at skjule sig. Goethe etablerede en forhøjet kommandopost, der muliggjorde fuld visuel overvågning og direkte kommunikation med operationelle hold. Listerne blev udarbejdet på forhånd i samarbejde med det lokale Judenrat, men de endelige beslutninger om individuel klassificering blev truffet i realtid af Goethe eller embedsmænd under hans direkte tilsyn.
Operationel fleksibilitet gjorde det muligt at tilpasse processen til uforudsete omstændigheder, forsøg på modstand, logistiske problemer med transport, ændringer i kvoter fastsat af Berlin. En ordre dateret 10. marts 1943, personligt underskrevet af Göth, fastsatte, at likvidationen skulle være afsluttet inden for 72 timer, uden at der skulle efterlades nogen uudvalgte elementer i området. Dette direktiv blev meddelt Oberführer Julian Scherner, SS og politichef i Krakow, som en del af den nødvendige koordinering af logistisk og sikkerhedsmæssig støtte. Den anden fase fokuserede på behandlingen af de resterende indbyggere, der var klassificeret som midlertidigt nyttige. De blev underlagt en anden udvælgelsesproces, som bestemte deres endelige destination. Overførsel til Płaszów til øjeblikkelig udnyttelse, deportation til Auschwitz til udskudt udryddelse og lokal bortskaffelse af problematiske tilfælde eller dem, der ikke var egnede til transport. Operationerne i Sepni gav yderligere erfaring med at håndtere koncentrerede befolkningsgrupper fra flere steder. I perioden juni-december 1943 fungerede Sepni som et transitcenter, hvor tusinder blev behandlet, før de blev sendt til endelige udryddelsesmål. Modellen kombinerede midlertidig udnyttelse af arbejdskraft med systematisk eliminering af uegnede individer. Göth besøgte lejren ved mindst 3 dokumenterede lejligheder og organiserede direkte deportationslister i samarbejde med den lokale embedsmand Hans Kellermann. Disse besøg resulterede i en betydelig acceleration af evakueringer og implementering af strengere udvælgelsesmetoder. En meddelelse dateret 5. august 1943, underskrevet af Göth, fastslog, at evakueringernes effektivitet ville afhænge af, at konsultationer med Judenraten blev afskaffet, og specificerede, at forsinkelser ville blive behandlet som sabotage, der kunne straffes med øjeblikkelig henrettelse. Direktivet resulterede i en fremskyndet deportation af mere end 5.000 mennesker, heriblandt mindst 1.200, der blev klassificeret som uegnede og sendt direkte til udryddelse. Jernbaneregistre dokumenterer specifikke transporter organiseret under Göths opsyn fra Jasło station til Auschwitz-Birkenau. Disse transporter fandt sted på bestemte datoer, 12. august, 7. september og 3. november 1954, med menneskelig last på mellem 800 og 1.500 personer per tog. Göths operative rolle strakte sig til et omfattende logistisk netværk, der koordinerede massedeportationer langs omhyggeligt planlagte jernbanelinjer. Mellem 1944 og 1944 afgik mindst 45 bekræftede tog fra stationer i Krakow-distriktet til udryddelsesscener som Belzec, Sobibor, Majdanek og Auschwitz-Birkenau, mange af dem under hans direkte eller indirekte opsyn. Disse tog kørte fra nøglestationer som Krakow, Płaszów, Tarnów, Bochnia, Wieliczka, Mielec og Jasło, og hver tog transporterede mellem 800 og 1.500 personer, indespærrede de godsvogne uden ventilation, vand eller sanitære faciliteter. Den gennemsnitlige rejsetid varierede fra 14 til 23 timer, afhængigt af destinationen, med en dødelighed under rejsen, der kunne overstige 10% i de ekstreme sommer- eller vintermåneder. Den 13. august 1954 fragtede transporten fra Bochnia 1.002 mennesker til Belzec. Færre end 1.000 overlevede. Konvojen den 27. august 1943 afgik fra Mielec med 980 jøder. 100% blev myrdet i Majdanek ifølge lejrregistre. I Wieliczka kulminerede aktionen i april 1943 i den tvungne embarkering af mere end 1.400 mennesker, mange af dem kvinder og børn, med Auschwitz-Birkenau som endelig destination. Disse episoder, ofte dårligt dokumenteret uden for jernbaneregistrene, var en del af det samme operationelle mønster. Göth ankom, overvågede, udvalgte og koordinerede togene. Ordrene vedrørende disse deportationer kom fra RSHA, Reichssicherheitshauptamt, under ledelse af Reinhard Heydrich og senere Ernst Kaltenbrunner. Göth opererede i henhold til direktiver underskrevet af afdeling 4, B-Fire, der var ansvarlig for jødiske anliggender og deportationer, ledet af Adolf Eichmann.
Disse ordrer fastsatte ugentlige kvoter for personer, der skulle overføres fra hvert distrikt, instruktioner for konfiskation af ejendom og retningslinjer for sletning af lokale optegnelser efter operationerne. Et eksempel på disse meddelelser er det kodede telegram dateret 2. marts 1943 sendt fra Berlin til SS-kommandør Julian Scherner i Krakow, og som Goethe fik besvaret som lejrbydel. Det fastsatte, at den fuldstændige likvidering af Krakow-ghettoen skulle være afsluttet inden den 15. marts med instruktioner om at undgå offentlig dokumentation af processen og at koordinere tog til Auschwitz gennem det lokale jernbanekontor for Deutsche Reichsbahn. Et andet dokument, dateret 17. juli 1943, beskriver Eichmanns instruktioner om at fremskynde fjernelsen af uproduktive elementer fra sekundære steder og nævner eksplicit Sepni, Bochnia og Tarnow som prioriterede steder. Goethe udførte ikke blot disse ordrer, men justerede ofte operationerne på stedet og bestemte personligt, hvor stor en procentdel af mennesker, der skulle sendes til Płaszów til tvangsarbejde, og hvilke der skulle udryddes i lejrene. Goethes integration i Holocaust-jernbanenettet bekræfter, at hans rolle gik ud over lokal administration. Han koordinerede, udvalgte og udførte hver operation med militær præcision, med præcis viden om tidsplaner, logistik, antal vogne, nødvendigt personale og acceptable fejlmarginer. Hans omrejsende rolle, hvor han opererede på flere steder med den samme metode, gør ham til en nøglespiller i forståelsen af de funktionelle mekanismer bag udryddelsen i regionen af det besatte sydlige Polen. Deportationerne organiseret af Goethe og andre embedsmænd fra generalguvernementet var en del af et teknisk system designet med tysk præcision. Et af de mindst omtalte aspekter af Holocaust er den måde, hvorpå omkostningerne ved at udrydde en befolkning i industriel skala blev beregnet, planlagt og redegjort for. Deutsche Reichsbahn, det statsejede jernbaneselskab, opkrævede en normal takst for transport af fanger til udryddelseslejrene. Den gennemsnitlige takst var 4 pfennig per kilometer for voksne og halvdelen for børn under 10 år. Denne omkostning blev afholdt af SS eller lokale myndigheder, afhængigt af transportens oprindelse. I gennemsnit kostede det staten omkring 2,5 mark at transportere en person fra Krakow til Auschwitz, hvilket svarer til en tysk arbejders dagsløn. Hvert tog skulle godkendes af hovedkontoret i afdeling 4, B4 i RSHA, ledet af Adolf Eichmann. Køreplanen blev omhyggeligt justeret for ikke at forstyrre militærtrafikken. Køreplanerne blev godkendt uger i forvejen, og antallet af tildelte vogne afhang både af togtilgængelighed og de ugentlige deportationskvoter, der var fastsat af Berlin. Da togene ankom til lejrene, fulgte elimineringsprocessen en forudbestemt rækkefølge. Dokumenter fra WWHA og Inspektorat, der koncentrationslejre beskriver en systematisk operationel struktur. Ved ankomsten blev folk sat af bordet og underkastet en øjeblikkelig udvælgelse, der adskilte dem, der ville blive brugt til tvangsarbejde, fra dem, der ville blive dræbt direkte. Deres ejendele blev konfiskeret i en anden fase, mærket og sorteret efter værdi med prioritet til ædelmetaller, ure, dokumenter og valuta, der blev sendt til Reichsbank. De, der blev udvalgt til henrettelse, blev tilbageholdt i venteområder, indtil udryddelsesfaciliteterne var klar. Henrettelserne blev udført i cyklusser optimeret til minimal varighed og maksimal kapacitet, og ligene blev straks bearbejdet for at udvinde tandguld, hår og andre genanvendelige materialer før forbrænding. Hvert trin blev dokumenteret ved hjælp af nummererede formularer uden navne, der kun indeholdt funktionelle data. SS udviklede også interne tabeller, der angav den daglige udryddelseskapacitet per lejr med operationelle mål justeret efter sæson. I Auschwitz oversteg den samlede daglige kapacitet i 1943 for eksempel 5.000 mennesker. Underordnede lejre, såsom Płaszów, måtte forsyne denne strøm. Goethes funktion var ikke kun at organisere deportationer, men også at opretholde kontinuiteten i den logistiske dødsproces. Denne driftsmodel krævede absolut kontrol over omkostninger og tidsplaner. Fra prisen per transporteret person til beregningerne af fangers levetid blev hver variabel håndteret som en del af en kæde af folkedrabseffektivitet.
Göth var et aktivt tandhjul i denne kæde, udførte ordrer, justerede tal, optimerede tidsplaner og rapporterede resultater. Ofrene blev ikke betragtet som mennesker inden for denne struktur. De var statistisk styrede enheder fra deres tilfangetagelse til deres fysiske eliminering. Den sidste dom. Krakow versus slagteren. Göths fald begyndte i selve det system, der havde ophøjet ham. Midt i 1944, mens nazimaskineriet vaklede under de allieredes militære pres, manifesterede interne modsætninger sig i korruptionsundersøgelser, der nåede selv de mest brutale gerningsmænd. Paradoksalt nok blev han ikke arresteret for forbrydelser mod menneskeheden, men for at have stjålet fra den stat, han tjente med blodtørstig loyalitet. Georg Konrad Morgen, den særlige SS-dommer i underslæbssager, havde i månedsvis dokumenteret de uregelmæssigheder, der blev rapporteret fra Płaszów, forsvinden af konfiskerede genstande, misbrug af fanger til personlige tjenester, omdirigering af forsyninger og uautoriseret transport til civile destinationer. Hver aktivitet udgjorde en alvorlig overtrædelse, i det blev fastsat, at deportationsprovenuet udelukkende skulle kanaliseres til rigsfinansen. Det sidste bevismateriale kom i form af vogne, der blev opfanget under rutinemæssige inspektioner. Deres indhold gav uigendrivelige beviser på det plyndringssystem, der havde været i drift i over et år. Porcelæn med familiemærker, smykker med personlige graveringer, notarbekræftede dokumenter for konfiskerede ejendomme og kunstværker, der kunne identificeres som tilhørende kendte private samlinger. Den 13. september 1944 udstedte Gestapo-agenter en arrestordre i hans private bopæl i Płaszów. Ironien var tydelig. Det samme repressive apparat, der havde muliggjort hans forbrydelser, vendte sig nu mod ham for at overtræde systemets bureaukratiske regler. Han blev arresteret uden modstand, omgivet af stjålne genstande, der udgjorde væsentlige beviser på korruption. Anklagerne fra SS' interne domstol afspejlede systemets særlige prioriteter. Ulovlig tilegnelse af rigets ejendom, uautoriseret brug af fanger til huslige ydelser, ændring af officielle dokumenter, uautoriseret adgang til arkiver og sortbørsdeltagelse med statslige ressourcer. Bemærkelsesværdigt fraværende var massakrene, deportationerne og torturen, der var kernen i dets administration. Den interne behandling blev aldrig afsluttet. Det tredje rigsadministrative sammenbrud i de seneste måneder gjorde det umuligt at opretholde bureaukratiske rutiner for komplekse sager. Göth blev diagnosticeret med mental ustabilitet af militærlæger og overført til et psykiatrisk hospital i Bad Tölz, Bayern, hvor han forblev indtil den tyske overgivelse den 8. maj 1945. Hans tilfangetagelse af amerikanske styrker var nærmest tilfældig. Han havde antaget identiteten som en menig fra Wehrmacht i håb om at falde i ét med de millioner af tyske fanger, der blev behandlet af de allierede myndigheder. Strategien kunne have virket, hvis han ikke var blevet genkendt af Josef Jewkowicz, en overlevende fra Płaszów, der tjente som tolk for besættelsesstyrkerne. Jewkowicz huskede levende en specifik hændelse i 1954, hvor Göth havde peget en pistol mod hans hoved under morgentræningen. Kun Capones indgriben, der brutalt slog den unge fange, havde overbevist Göth om ikke at spilde sin kugle på en person, der allerede var dømt. Nu, 2 år senere, var dette ansigt genkendeligt blandt tyske fanger i Dachau. Udlevering til Polen fandt sted i 1946 sammen med Rudolf Höss, kommandanten for Auschwitz under den dødeligste periode af Holocaust. Mens nazistiske politiske ledere blev stillet for retten i Nürnberg, ville operatører fra lejrsystemet blive retsforfulgt i de lande, hvor de havde begået forbrydelser. Polen gjorde krav på jurisdiktion baseret på placeringen af sine aktiviteter og nationaliteten af størstedelen af sine ofre. Retssagen begyndte den 27. august 1946 ved Højesteret i Krakow, kilometer fra stedet for Płaszów-operationen. Anklagen omfattede specifikke anklager, der spændte over hele den kriminelle løbebane. Direkte ansvar for mindst 8.000 menneskers død i Płaszów, deltagelse i deportationen af 2.000 ofre under likvideringen af Krakow-ghettoen, koordinering af overførslen af 8.000 ofre fra Tarnow til udryddelseslejre, overvågning af likvideringen af Sepnie,
og systematisk tilegnelse af ofrenes ejendom. Bevismaterialet, der blev fremlagt over 10 dage, omfattede officielle dokumenter underskrevet af Goethe, luftfotos taget af allieret rekognoscering, vidneudsagn fra 70 overlevende vidner, jernbaneregistre, der dokumenterede deportationer, og materielle artefakter fra opfangede forsendelser, der demonstrerede omfanget af plyndringerne. En sådan udtømmende dokumentation fastlagde ikke kun specifikke fakta, men en komplet ansvarskæde, der forbandt ordrer fra Berlin med implementeringen i Poitou. Goethe besluttede at fungere som sin egen forsvarsadvokat, en beslutning, der afspejlede personlig arrogance og manglende forståelse af den juridiske situation. Hans forsvarsstrategi var baseret på 2 argumenter: benægtelse af kendskab til udryddelsespolitikkerne og en påstand om at have handlet efter overordnede ordre. Begge disse argumenter blev direkte modsagt af dokumentation, herunder ordre initieret af ham selv og rapporter, der viste entusiastisk deltagelse i aktiviteter, der overskred officielle direktiver. Under retsforfølgelsen udviste Goethe den samme ligegyldighed over for menneskelig lidelse, som havde kendetegnet hans administration. Observatører dokumenterede ham, mens han filede søm, mens vidneudsagn blev læst op, udviste kedsomhed under præsentationen af fotografiske beviser og virkede mere optaget af komforten i sin stol end alvoren af beskyldningerne. De få vidner, han utilsigtet fik frembragt, gav yderligere bekræftelse på anklagemyndighedens anklager. Forsøg på at minimere hans involvering resulterede i afsløringen af detaljer, der var udeladt fra den indledende efterforskning. Hans personlige vidneudsagn var præget af interne modsigelser og udsagn, der blev modsagt af dokumenter med hans egen underskrift. Den 5. september 1946 afsagde retten en enstemmig dom om skyldig i alle anklagepunkter og idømte ham døden ved hængning. Han modtog dommen uden nogen synlig følelsesmæssig udbrud og bevarede et udtryk for ligegyldighed under hele sagen. Han blev straks overført til Montelupik-fængslet i Krakow for at afvente henrettelsen. Hans sidste dage var præget af mislykket forsøg på at appellere sin dom og anmodninger om benådning, der automatisk blev afvist på grund af arten og omfanget af hans forbrydelser. Han modtog ingen familiebesøg eller korrespondance udefra og forblev i fuldstændig isolation. Fængselsoptegnelser viser en trodsig holdning til det sidste, hvor han nægtede religiøse tjenester og udtrykte sin overbevisning om, at han trofast havde tjent nationalsocialistiske idealer. Henrettelsen fandt sted den 13. september 1946, præcis 2 år efter hans anholdelse af Gestapo. Polske myndigheder tillod internationale observatører og repræsentanter fra overlevendes organisationer at deltage som et bevis på retfærdighed. Goeths højde, der nærmede sig 2 meter, gav tekniske vanskeligheder og krævede flere repjusteringer før en vellykket henrettelse. Hans sidste ord var Heil Hitler, en erklæring, der opsummerede den vedvarende ideologiske loyalitet i lyset af den forestående død. Han udtrykte ingen anger for ofrene, ingen anerkendelse af sine handlingers kriminalitet og ingen forståelse for omfanget af den forårsagede lidelse. Han døde, som han havde levet under sin magtperiode, fuldstændig blottet for menneskelighed over for dem, han havde betragtet som underlegne. Liget blev kremeret umiddelbart efter henrettelsen, og asken blev spredt i Wisla-floden i overensstemmelse med den etablerede protokol for at sikre, at der ikke ville være noget pilgrimssted for fremtidige beundrere af naziregimet. Der var ingen religiøs ceremoni eller tilstedeværelse af familiemedlemmer under den endelige bortskaffelse. Retssagsmappen blev arkiveret med en notation om en fuldbyrdet dom, hvilket officielt afsluttede en sag, der havde dokumenteret nogle af de mest systematiske forbrydelser under Holocaust. Dens historiske betydning strakte sig dog ud over individuel retfærdighed. Den skabte en juridisk præcedens for retsforfølgning af kriminelle, der havde opereret inden for tilsyneladende lovlige bureaukratiske strukturer og demonstrerede, at lydighed mod overordnede ordre ikke indebar fritagelse for personligt ansvar for forbrydelser mod menneskeheden. Goeths død repræsenterede kulminationen på en vej, der blev påbegyndt i ekstremistiske kredse i Wien mellem krigene og kulminerede i den internationale retfærdighedsgalgen. Hans sag illustrerede, hvordan tilsyneladende almindelige individer kunne blive forvandlet af totalitære ideologier til effektive udførere af folkedrabspolitikker.
og hvordan moderne bureaukratiske systemer kunne perverteres for at tjene de mest uhyggelige formål i menneskets historie. Udover retfærdighed, der blev udøvet over for et specifikt individ, symboliserede henrettelsen en officiel anerkendelse af, at Holocaust ikke havde været et resultat af beslutninger truffet af en lille gruppe fanatiske ledere, men snarere en systematisk implementering, der krævede aktiv deltagelse af tusindvis af embedsmænd, administratorer, officerer og bødler i hele rigets struktur. Hans død kunne ikke genoprette knuste liv eller reparere den forårsagede skade, men den fastslog tydeligt, at menneskelig retfærdighed, uanset hvor forsinket og ufuldkommen den var, til sidst nåede selv dem, der havde handlet med tilsyneladende straffrihed. Sagens optegnelser, der er bevaret i adskillige historiske institutioner, fungerer fortsat som dokumentarisk bevis på den menneskelige evne til både absolut ondskab og den vedvarende stræben efter retfærdighed. Fotografier, vidnesbyrd, officielle dokumenter og materielt bevismateriale indsamlet under efterforskningen og retssagen giver et unikt indblik i de specifikke mekanismer, hvorved Holocaust blev implementeret på operationelt niveau.